Hej venner, Christian her fra elektrotest.dk. I dag skal vi have et hurtigt kig på en Sandberg batteribank. Og det der er lidt specielt ved den her, det er at den har solceller. Og så er der også LED-lys bagpå. Så jeg hiver jer lige lidt tættere på, så tager vi et kig på hvad vi har i kassen. Så venner, vi starter lige med at se på kassen her. Som sagt, en Sandberg batteribank på 5.000 mAh. Og 5.000 mAh, det rækker sådan cirka til et sted mellem 2 og 3 fulde opladninger på en mobiltelefon. Selvfølgelig alt efter, hvad telefon man har. Som sagt, med solceller på. Og så finder vi simpelthen batteribanken selv. Det er jo en halvstor en af slagsen, men alligevel så synes jeg den er lidt smart, fordi at hvis nu man er på camping eller hvis man er på vandretur, så er det jo nemt lige at spænde på rygsækken, og så kan den jo lade op imens man går. LED-lys. Jeg har en tændt knap her på siden. Trykker man på den, så kan man se at den indikerer hvor meget strøm der er på banken. Og holder man den inde, så tænder man lyset, og igen for at slukke den. En stand, som sagt, den kan stå. Og som så er lidt smart, så kunne man faktisk også bruge den som stander til sin tablet. Så det er en smart lille dævel. Og vi sender den med på min kære fader, han skal på cykeltur til Sjælland her i næste weekend, så han får lov at få den med, og så må vi se, hvordan den tjener ham i de her knap en uge, han er afsted. Så men hvis I kigger ind på elektroniktest.dk, så kan I se, hvad jeg har at sige om den her, og I kan se lidt gode billeder og sådan lidt. Så tak for kigget. Hej.